Jeg hedder Katrine, og jeg er 31 år gammel. Jeg er zoneterapeut, og jeg startede virksomhed for 5 år siden. Det, jeg har lært på Karolinas kursus, har gjort mig i stand til at skabe et bedre arbejdsliv i min hverdag. Jeg sidder med de samme opgaver, som jeg gjorde inden kurset, for dem er jeg faktisk glad for. Til gengæld så har jeg ændret meget i, hvad det er for nogle kunder, jeg har. Hvor jeg tidligere sad og i virkeligheden havde en del kunder, som endte med på den ene eller den anden facon at dræne mig utrolig meget for energi, så jeg var træt og udmattet. Så sidder jeg nu med nogle kunder, der giver mig energi i stedet for, og giver mig glæde og giver mig overskud i min hverdag. Jeg er på et rigtig spændende sted i virkeligheden. Inden jeg startede på Karolinas kursus, har jeg egentlig hver gerne ville beslutte mig for, hvad retning min virksomhed skulle udvikle sig i. Og jeg har haft nogle idéer, men jeg har ikke rigtig kunne finde den røde tråd i det. Så min primære opgave har været at skulle finde den der røde tråd i, hvordan finder jeg ud af, hvad det er, jeg i virkeligheden gerne vil lave i min virksomhed. Hvad skal mit fokus være? Det har jeg ikke helt fundet ud af endnu i virkeligheden. Så det er det, jeg er i gang med. Men det betyder jo også, at jeg er ved at prøve en masse nye ting af. Jeg kan prøve forskellige retninger af. Jeg kan prøve forskellige værktøjer af. Så lige nu er jeg et sted, hvor jeg skal vælge den røde tråd og retningen, og jeg kan mærke, at det samler sig for mig. Det er fantastisk. Jeg elsker det. Jeg elsker at være selvstændig. Og det er kun blevet sjovere i forhold til at have et flow i min hverdag og en balance i at vide, at jeg rent faktisk kan nå lige præcis det mål, jeg sætter mig for. Jeg har alle muligheder i hele verden hver eneste dag. Jeg skal bare tage den, jeg har mest lyst til at tage. Og verden bliver jo ikke bedre. Den største udfordring i min forretning har været min egen evne til at spænde ben for mig selv. I virkeligheden mange af de psykiske udfordringer, som ligger bag sådan helt privat og personligt, som på en eller anden måde ender med at skinne igennem, fordi at jeg som selvstændig zoneterapeut sidder meget alene og kommer meget tæt på mine kunder. Og den nærhed gør også, at jeg er nødt til at se mine egne private udfordringer i øjnene. Og de har på en eller anden måde kommet til at fylde meget for mig og kommet til at influere meget på, hvordan min forretning er blevet udviklet. Og den frygt har jeg formået at vende med Karolinas hjælp til at turde se den i øjnene og turde komme ud af min komfortzone, som er den, der har begrænset mig. Da jeg valgte at tage på Karolinas businesskursus, der var jeg et sted, hvor jeg i 4 år havde siddet fast i en rille, og ikke var kommet nogen vegne i min forretning, og jeg havde ikke opnået de resultater, jeg gerne ville, selvom jeg var rimelig sikker på, at jeg var på rette spor. Så derfor følte jeg, at jeg havde brug for at gøre noget for at komme ud over rampen, altså få noget hjælp til at komme videre i teksten. Så på den måde synes jeg egentlig, at jeg var et sted, hvor tingene var i en form for stilstand, og jeg håbede på og havde den intention, at Karolina kunne hjælpe mig med at få noget bevægelse og noget flow i min forretning, så jeg kunne komme videre og kunne nå nogle mål, jeg havde sat mig, frem for bare at sidde i min egen lille forretning og i min egen lille verden helt alene og ikke rigtig komme videre. Den største udfordring ved at være selvstændig for mig har været at sørge for at holde fokus i min virksomhed, altså at samle alle de ting, jeg gerne vil, og få dem ført ud i livet. Jeg oplever, at jeg selv er en begrænsning. Jeg sætter fælder for mig selv, og så udfører jeg ikke tingene. Jeg overspringshandler og ender med ikke at foretage mig noget som helst, frem for at rent faktisk gøre alle de ting, jeg gerne vil. Jeg synes, Karolinas kursus har været en helt fantastisk rejse, som har gjort utrolig meget for mig. Karolina har formået at samle os som gruppe, så vi har fået noget ud af hinanden, og i særdeleshed af Karolinas sparring. Så undervejs har jeg følt, at der er sket en kæmpe udvikling med mig, både personligt, men også fagligt i virkeligheden, fordi at jeg pludselig har fået nogle andre vinkler på, hvordan er det at drive virksomhed. Jeg har fået sparring på, hvordan jeg skal
i det hele taget agere i min hverdag. Men det, der måske har betydet allermest for mig i forhold til at være med på Karolinas kursus, det er, at jeg har fået en følelse af ikke at være alene. Jeg har følt et sammenhold, som har rigtig stor betydning, når man driver en enkeltmandsvirksomhed, og i virkeligheden ingen kolleger har, og kommer meget lidt ud af sit hjem. Og for mig er det en kæmpe forskel, fordi det er ligesom at få en helt ny flok kolleger, som man har kunnet spare med, og det er nogen, der sidder i den samme situation, som jeg selv gør, så de ved præcis, hvad jeg taler om. De har samme udgangspunkt, som jeg har, samme livssyn i grove træk. Og for mig har det bare betydet, at jeg har, både i forhold til Karolinas sparring, men også i forhold til sparring med de andre kursister, har fået mod på at gøre nogle ting, som jeg ellers ikke ville have ture.